mor. Ja. Ja. Så vi bruger skrab. Nu skal også med noget politikskab. Nå, der landede han på benene. Det er supportgruppen her. Og her der har vi Anna. Hun slikker mig. De er ude at købe bluser. Pæne nye bluser. Og så 1, Og hun står og tæller. 2, 3, hop. Ja, så. Se, nu lander han på benene. Og Trine, hun har taget frak på nu, fordi nu skal de til hjem og putte. Så skal jeg hjem. Skal de til hjem og putte. Kom nu til at tøj. Og I spiste de mader, I kunne. Julie, Marius, Anna. Anna, skal du sove hos os? Nej, det er du godt sove. Så Skal du prøve trapetsen, Marius? Prøv lige at vise frem og træk. Det første trick er løfte sig selv op. Og så ned og hænge i knæene. nej. Det er flot. Skal du ned på stå hænder, og så hoppe ned derfra? Ej, det er også flot. Ja, skal du næsten hænge i svaleret. Hvordan vil du så komme op igen? Det er let. Har du spist mad, Julie? Anton, kom op på rullestol og få. Det var flot. Så slukker vi.